Det er selvfølgelig en skuffelse for jer, det her, men det interessante spørgsmål er jo, hvordan rejser man sig for sådan en, 10-5'er her, inden det går løs igen fredag aften? Det er meget simpelt. Vi skal blive ud i den der boks der. Jeg ved ikke, hvor mange gange vi har snakket om det. Det rammer os hårdt. Ja, i en semifinal mod Herning, Brydebane, vi lavede 5. Burde vi havde dem her gode chance for at vinde den kamp, men det er jo klart, at vi slipper vi trusse for den, så det er ikke godt nok. Føler du, at I taber til jer selv i dag, Philip? Du hæfter dig ved de der mange udvisninger. Jamen, jeg synes, det er svært. Ja, altså, vi tager alle de her udvisninger, og vi får ligesom ikke noget, vi får ikke gang i vores spil. Vi står stille, og så har vi selvfølgelig dem, der er inde og krig hele tiden i boxplay, men det hjælper heller ikke, at vi har et halvt hold, der ruller på cylinderen. De andre sidder jo bare ude på bænken og venter på at komme ind. Ja, jeg synes, vi skyder os selv lidt i foden i dag. Jeg synes, det er træls, at vi gør det i en semifinal. Du kender jo den her gruppe af spillere bedre end os andre, Philip. Er der noget mental robusthed på det her Esbjerg-hold til at sige, at vi er kun bagud 1-0 i den her serie? Vi er klar til at stå op for hinanden igen fredag aften. Ja, det er ingen tvivl. Det er en kamp, om vi taber 20-0, om vi taber 1-0. Det er pisse lige meget i sidste ende. Vi skal bare ud på fredag og vise, det var en engangsforestilling. Og så ud og få gang i vores spil. Altså, vi laver 5 på udebane i dag. Det er det eneste positive, vi tager med. Tak for ordene her, Philip Larsen, og held og lykke fredag aften. Jo, tak.